I dag? Nej, altså det er ikke endnu. Jeg havde ikke engang lugt til det, så jeg skal spise alt det her ristet løg. Holly, hun havde spist virkelig meget. Og så skal vi ånde hinanden i hovedet. Prøv lige at filme. Ja. Vi kan vende sådan her. Nej, hvorfor? Fordi ellers så bliver det omvendt. Okay, sådan der. Du starter med mig. Du skal se vores reaktion. Og man skal lugte. Fordi nu er det min tur. Samt. Nej. Tit. Jeg skulle bare lugte det. Ja. Nej. Du lugter så dejligt. Nå, tak fordi I så se med.